tager jeg med til sydspidsen af Ærø. Her, den hedder Eriks Hale, eller Ærøs Hale. En rigtig lang odde, der går ud og danner en naturhavn her, hvor Marstal Havn Marina ligger inde i. Vi skal ud på en rigtig sansetur her, hvor vi skal ud og kigge på krydderurter, friske krydderurter, der står her. Det er en af landets bedste lokaliteter til strandkrydderurter her. Og på en hver turistbrosyre herovre fra Ærø, der kan man se de her små knaldhytter, der ligger herhenne, som er bygget i 1910 og som har stået her mere end 100 år og er rigtig idylliske. Der går vi lige forbi. Der er også en rigtig fin badelokalitet her, hvor der er badevenligt over for børn på den ene side, og for voksne lidt dybere herude på den anden side. Så kom med ud på en rigtig fin vandretur her på Eriks Hale. Det vælter bare med spiselige ting her. Her det er strandave, som er sådan en salturt og har sådan lidt agurkesmag. Og rigtig lækker i gin og tonic faktisk, kan man bruge den der. Så, og den er meget anvendelig. Herover der er der strandkål, som mange kender. Der skal man sådan bruge de spæde skud hernede, og lad være med at plukke hele planten, lad noget stå. Den er god at spise i rå, eller man kan også bruge den i stuning, og man kan pakke fisk ind med den, og dampe, hvidvinsdampe fisk sammen med lidt strandkål der. Heroppe der er der den der her strandbede, det er den, som mange kender hjemme fra haven, som rødbedebladet. De er sådan rigtig spæde og rigtig gode og sådan sprøde og så har en rigtig god smag. Den kan man kende her på de her. Den ligner faktisk en almindelig rødbede, når den går i stok. Og man kan se frøene her, og der skal man altså tage de spæde blade herne. Her der står der en plante, som ikke er spiselig, men rigtig flot at kigge på. Det er den der her manstro. Det er sådan en rigtig klitplante, som står i sådan noget næringsfattigt sand her og er rigtig flot. Lige ved siden af der står der malurt, som man kan bruge i snaps. Man passer lidt på med den. Den kan være giftig i større mængder, men man skal lade snapsen trække lidt efter anvisning i. Prøv at google den, hvordan man laver snaps. Her er der rigtig mange af den, der hedder strandært eller strandfladbæl. Og der kan man spise de spæde skud, altså lige sådan ærteskud, og de smager fantastisk godt. Det er jo sine ærter, og man kan også spise blomsterne her. De smager også rigtig godt. Mmm, rigtig dejlig ærtesmag, og der er masser af dem her. Pluk de yderste skudspidser der, de er rigtig fine. Helt nede tæt på bølgeslagszonen, der kan man finde den der her salturt. Og den har sådan en kraftig saltsmag. Smager rigtig godt. Og sådan en sukulent, sådan lidt tykke blade i det. Og smager rigtig godt. Mm. Ikke ret langt derfra, der står der strandsennep. Den er sådan lidt mere kras i det. Og har sådan en rigtig dejlig smag, men lidt mere bitter sennepsmag her. Strandsennep, rigtig flot i blomst nu her i øjeblikket. Jeg har smidt skoene for at gå lidt ud i vandet her ved Eriks Hale, for også at hente lidt ting at spise ude på det lave vand her. Der henter jeg lige noget frisk blæretang, og den er rigtig fin i øjeblikket. Der kan man klippe de yderste spidser af og bruge i salat, eller man kan lave sådan nogle tangchips af dem. Og den er også rigtig god at sylte. Det er faktisk min yndlings at sylte blæretangen her. Ja.